disco, det er jo glæde, det er jo glimmer, det er jo dans, og så er det også fedt tøj. Så nu er det blevet tid til en syng og dans som dit tøjkonkurrence. Faktisk er det en syng og dans som Master Fatman disco tøjkonkurrence. Okay, to. Du er vores dommer, Morten. Okay? Yeah. Okay, Rasmus. Fortæl om dit bedste tøj, Mit bedste tøj, det er mine hvide sko. Jeg elsker dem, fordi de er hvide og seje. Lugter de lidt? Ja, meget lidt. Hvad lugter de af? Sure tær, ja. Okay, så er det dig, Michael. Fortæl om dit bedste tøj, yeah. Mit bedste tøj, det er min basket, og den er sort. Hvornår går du med den? Nu. Tager du den aldrig af? Jo, når jeg skal sove. Okay, Så har vi Katrine. Syng om dit bedste tøj, Bedste tøj er mine kopperbukser, og de er alle farver. Alle farver? Ja. Ligesom regnbuen? Nej. Hvad så? De er ikke røde. Okay, Emily. Syng om dit bedste tøj, Bedste tøj, min halste klæde og min hvide sko. Hvorfor er de dit bedste? Fordi de er diamanter. Ægte diamanter? Yes. Hvordan føler du dig, når du har skoene på? Rigtig flot. Ligesom en discoprinsesse. Disco! Og så klapper vi. Disco! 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 Så er der gruppekrammer. Kom så! Og så på podiet. Vi krammer hinanden her i Øreflip. Kærlighed i tv. Morten, det var simpelthen ren loft det her, ikke? Men det er jo også en konkurrence, det er det. Og du er jo vores dommer, ikke? Og du skal give point fra 1 til 10. Det skal jeg. Hvis vi nu starter her, og vi rydder over. Ja, ved du hvad, så vil jeg sige, at især dig, Rasmus, du er rigtig god til at komme dybt ned, og det er jo det, det gælder om, når man skal lege. Master Fatman. Og hvad hedder det? Så der er et helt klart 8-tal. Tillykke med det. Optur. Så tager vi herover. Vi har Køge. Hvad synes du til dem? Jo, jeg synes saftsusme også, I var knaldgode til det. Ja. Og især dig. Med diskoskoene. Ja, diskoskoene. Diamant. Det var noget, der gjorde noget med mig. Men faktisk var I ikke så gode til at komme så dybt ned. Men I var alligevel rigtig gode, så der er en 7 til jer. Et 7-tal. Værsgo. 7. Ja. Det er spændende.